er din IT helt på månen. Systemer, der går ned, når du mindst har brug for det. Ingen backup. Ingen hjælp. Ingen kontrol. Med IT-vagt får du styr på det hele. IT-support. Hurtig hjælp, når du har brug for det. IT-vagt, så din IT aldrig er helt på månen. Bare der var et sted, hvor man kunne ringe og få hjælp. Især om aftenen og weekend specielt. Vi har IT-support fra 9 til 4 på hverdage, men der, hvor vi adskiller os fra de andre, er i vores abonnementsløsning. Vi står nemlig til din og dine kollegaers rådighed fra klokken 8 til 22 alle dage, året rundt.